Hvad så, som det er MG Jørgensen. Tilbage med en ny video. I dag der filmer vi åbningen af Fortnite sæson 11. Som I nok ved, der kom det der kæmpe sorte hul, som ødelagde det hele. På grund af The Zero Point. Det her, det er åbningen til Fortnite. I har nok alle sammen set det, dem der spiller Fortnite, men jeg tænkte lige, at jeg ville filme det til video. Hvis I gerne kunne tænke mig, jeg ser I mig at lave en, nogle nye videoer i Fortnite sæson 11, så smid et like, og så vil jeg gøre det. I må også gerne subscribe og trykke på klokken, så I får de nærmeste beskeder, når det er, der kommer nye videoer. Første runde i Fortnite sæson 11. Nice. Det var bare lige det. Vi ses i næste video, alle sammen. Like og subscribe.